I dag skal vi til Grindsted mod Skjern. Grindsted udebaner kampen. Ja, det bliver spændende. Grindsted vinder eller taber. Jeg tror Grindsted taber, men forhåbentlig på en god sejr. Nu er der 20 minutter til at vi er der. Det går fremad. Og nu kan vi ud af hovene. Ja. Så er der 10 minutter til vi er deroppe. Jeg glæder mig til at se en udbanekamp i Herliga. Der har jeg ikke gjort før. Jeg glæder mig. Nu kører vi ind i Skjern. Der. Nu er vi inde i Skjern.
Grindsted og Eller Skjern. Yes, det går ikke så godt. Det går ikke så godt. Jeg håber, jeg er bedre end han i anden halvleg. Det håber jeg. Taler opgør mellem Skjern og Grindsted. Først halvleg er det således, at vi spillere med føring +4. Og Skjern kommer tilbage, at det er kommet tilbage på plads. Og med øjeblik så er det forstrækning, der starter med angreb. Skjern håndbold og Kundes antagelsesløg. God og fornøjelig anklager i Skjern og Arena. Så er det anden halvleg, der starter. 34 sekunder efter 34 sekunder anden halvleg. Og det anden halvleg har været sagt 18 til Grindsted og 21 til Skjern. Godt redning for Væske. Nummer 16. Væske. Kom der. Væske kører redning. Og nej. Det var altså ikke godt. Det var altså ikke godt. Test til Skjern. Her 20 til Skjern og 19 til Grindsted efter 10 minutter.
Halvandet minut tilbage. Grindsted bag mod 3. 28 til Grindsted. 31 til Skjern. Vi går tilbage til bilen og kører hjem af nu. Grindsted, de taber, og så skal der virkelig ske noget, hvis der skal noget. Så er vi hjemme om 10 minutter. Det gik ikke som forventet. Men de tager kun med 3 mål. Det kunne godt have gået bedre. Men det var fint nok. Nu kan vi ind i nummer. 10 minutter er vi hjemme. Så er vi inde i Grindsted. Og vi er hjemme om 1 minut. Og vi kører derned nu. Og vi er snart hjemme. Om få sekunder. At det var en fed oplevelse, men det var ærgerligt i Grindsted, de tabte. De var så gode Grindsted, men de tabte kun med 3. Bedre held næste gang, kan man sige. Jeg håber virkelig, Grindsted de overlever i herligaen. Så skal de til at vinde nogle kampe, og Esbjerg Kolding skal tabe nogle. Grindsted tabt, det var ikke godt. Yes. Husk at like, subscribe, og 5 likes på den video, det var fedt. Vi ses i en anden video. Hej!